I den her video vil jeg vise dig, hvordan du kører nedkørsler på din gravelcykel. Det kan være farligt både for dig selv og for andre, hvis du ikke kender den rigtige teknik til at køre nedkørsler på gravel. Nedkørsler på grus, i sand, mudder eller på græs er nemlig ikke det samme som at køre nedad på asfalt. Når du kommer til en nedkørsel, så skal du starte med at scanne underlaget. Hvor er det bedste spor? Hvor er der store sten eller drops eller rødder, som du skal undgå? Så skal du vælge din rute og kigge i den retning, som du vil køre. Cyklen har det nemlig med at styre i den retning, som du kigger hen. Så hvis du for eksempel har fokus på den store sten, som du gerne vil undgå, så øger du faktisk risikoen for, at du rammer den. Når du kommer til nedkørslen, så skal du rejse dig op i pedalerne, lægge vægten tilbage over cyklen og presse hælene ned mod jorden. Det kan være en fordel, at du tager fat i styrbukningen, og især hvis dit styr bøjer lidt udad. Det er nemlig hernede i styrbukningen, at du har det bedste greb og den bedste kontrol over cyklen. Så skal du bøje let i knæene og i albuerne, og så ellers bruge dine knæ og albuer som en form for menneskelig støddæmper. Det er helt afgørende, at du bruger kroppen og lader cyklen arbejde under dig. Så skal du ellers bare kigge fremad og koncentrere dig om at kigge i den retning, som du gerne vil køre. Styr kun let med styret, og hvis der er sving på nedkørslen, så skal du undgå at læne cyklen for meget ned i svingene. Prøv at holde den så oprejst som muligt. Ellers risikerer du nemlig, at hjulene skrider væk under dig. Så find en nedkørsel tæt på dig, kør den igen og igen, og øv dig, indtil teknikken den sidder lige i skabet. Rigtig god træning.